Hej med jer. Jeg tænkte lige, at jeg vil vise jer garn i skovhytten. Det er her, jeg arbejder, når jeg ikke lige arbejder på noget med online strikkurser.dk. Det er også her, at I kan bestille jeres garn til kurserne. Og til Plain Yoke Sweater, der skal der være bestilt garn senest lørdag den 20.9. Hvis du har spørgsmål, så kontakt endelig mig eller Garn i Skovhytten, og kontaktoplysningerne kommer til at stå sidst i den her video. Hej med jer. I dag der filmer jeg lige her inden for Garn i Skovhytten, fordi jeg vil lige vise, hvilket noget garn I kan bruge til jeres Plain Yoke Sweater, når I nu skal på kursus i Plain Yoke Sweater. Og det er selvfølgelig garn, I kan købe på webshoppen ved Garn i Skovhytten, og det skal bare være bestilt inden på lørdag den 20. september. Så får vi det bestilt hjem til jer og sendt afsted til jer. Og hvis I har nogle bemærkninger, så skal I selvfølgelig bare skrive det. Men der er sådan flere forslag også i opskriften, når I køber den. Og der er to forslag der, og så strikker jeg i et tredje forslag, som jeg synes er et glimrende forslag. Men jeg kan lige vise jer lidt, hvad det er, at de forskellige forslag for opskriften er. Første forslag, de kommer med, det er den her bouclé, som er et garn, hvor der er sådan en struktur i her, lidt krøller på, og det består af alpaka. Og så skal den strikkes sammen med den her Twinny, som er 100% uld, som er sådan en tynd tråd her. Og den findes i forskellige farver selvfølgelig. Og dem kan I jo selvfølgelig se inde på webshoppen også. Men første forslag er de to her strikket sammen. Og det giver sådan lidt et... på billederne kan I se det også. Det giver sådan lidt et vulget udtryk, eller sådan et struktureret udtryk, hedder det nok. Og det kan på billederne inde på opskriften, eller inde på Lene Holm Samsøs side, der er det den lys, der strikker de det her. Forslag nummer 2 er det her Chunky Ballerina. Det er, mohair mest af alt. Så det er sådan lidt en langhåret sag her. Den skal strikkes i en tråd. Den bliver lidt mere luftig i strukturen, men bliver også lækker. Og der skal I strikke den ene tråd. Den følger selvfølgelig også i forskellige farver. Herinde har vi ikke særlig mange af dem. Så den er lidt begrænset i forhold til farveudvalget her, men I kan selvfølgelig også købe andet, der minder om. Den her, den løber, nu skal jeg lige se her, per 50 gram løber den 135 meter. Så for eksempel fed mohair eller tyk mohair kan også bruges, som kan fås i håndfarvet versioner. Det har jeg også selv noget af inde på min hjemmeside. Og ja, så kan man også få noget ensfarvet, for eksempel fra Rauma. De har også noget ensfarvet tyk mohair. Det jeg strikker den i, det er den her, der hedder Snifnuk. Og det er fra Camarose. Det er sådan et garn, hvor der er et bomuldsrør, sådan et blowgarn. Og inde i det er der så ligesom sådan, pustet alpaka ind i og noget uld. Jeg synes, det er et virkelig godt forslag. Den kan strikkes med en tråd, og det bliver lækkert blødt. Og fordi der er så meget bomuld i, så synes jeg heller ikke, den bliver helt så varm. Og så findes den i virkelig mange farver. Det I kan se her omme bagved, herfra og op, og så I kan heller ikke lige se alle ud til siderne her. Jeg kan lige prøve her. Men der findes virkelig mange skønne farver. Ja, det er herfra og så opad. Så der er virkelig mange farver i den. Og derfra op. Den strikkes som sagt en tråd. Og i forhold til strikkefastheden, så er jeg lige gået en halv nummer op. Altså så jeg strikker på pinde 6,5, så rammer jeg strikkefastheden, der er anbefalet i i opskriften. Så de kan sagtens bruges, og det bliver virkelig fint. I forhold til pinden,
Så bliver der skrevet i opskriften, at man skal bruge forskellige størrelsepinde, altså størrelse 5 og 6,5. Det er anbefalet pinde, men det kommer selvfølgelig an på strikkefastheden. Og så også en størrelse 4 strømpepind, eller hvis man bruger Magic Loop. Ja, så det skal man selvfølgelig have med. Jeg vil anbefale, at man måske i første omgang prøver at købe garn, man gerne vil bruge, og så enten pind 6 eller 6,5, og så laver en strikkefasthed eller strikkeprøve, og ud fra det, så måler man lige og tæller op, hvor mange masker man har på 10 cm, og hvis det passer med den anbefalede strikkefasthed i strikkeprøven, så vil jeg gå ud efterfølgende og købe de pinde, der passer til. For det skal jo sådan lige, hvis det så for eksempel er 6,5, så er det jo så 5,5 og 4,5. Men hvis det er 6, du rammer den med, så er det jo så pind 5 og 4, du skal have ud over det. Ja. Og der findes jo forskellige former for strikkepinde. Der er de her, som er det jeg bruger, hvor det sådan er udskiftelig strikkepinde. Så kan man, så har man dem i det antal millimeter, man skal have dem i, og så køber man wire ved siden af. Og de her wire, dem kan man jo så få i forskellige længder, alt efter hvis du skal strikke heroppe ved halsen, så er det jo godt med en 40 cm wire. Men når du kommer længere nedad, så er det måske en 80 cm, du skal have, eller en 60. Så på den måde, så skifter man bare wiren ud. Og så, eller ja, man kan skifte wiren ud, og så man kan også skifte strikpinden ud. Så på den måde, så kan man sådan variere dem ret godt. Alternativt, så er det de her, hvor pindene er fastmonteret. Dem køber man også i forskellige længder, men så skal du så for eksempel købe en 5 mm, som er 60 cm og 80 cm. Hvor du så skal have 2. Og så skal du det samme med 6 mm, og der skal du måske også have en 60 og en 40, eller hvad det nu er, man skal bruge. Så på den måde, så får du flere, altså hele sæt, hvor pinden er på. Men der er nogen, der synes, at det er virkelig rart, fordi at de ikke skal sidde og skifte. Der er nogen, der bøvler lidt med, at de måske ikke kan få det strammet ordentligt, så de løsner sig pindene hernede på de udskiftelige wire. Det problem har jeg nu ikke, men det er meget smagssag, og ligesom det også er en meget smagssag med, om man er til bambus eller om man er til metal. Så det er bare lidt at prøve sig frem faktisk, i forhold til, hvad man er til. Men altså, hvis I har nogle spørgsmål i forhold til det her garn, så skriv endelig, og også i forhold til at få det bestilt inde på Garn i Skovhytten, hvis I gerne vil det. Så skriv til mig, og så finder jeg ud af det, og så skal vi nok få det sendt afsted til jer. Ja, det var det, jeg havde for nu, så kan I have det godt. Det her, det er så farverne, som I kan vælge i bouclé-garnet. Det er de her 3 hylder her, de 3 øverste hylder. Og Twinny, som er den, der skal sættes sammen med bouclé-garnet. Hvis man strikker med 2 tråde med den, det er dem, vi har her. Så der er også en masse farver, men det er jo lige med at få sat det sammen med Twinny og bouclé. Det I kan gøre, det er eventuelt at skrive til mig, hvilke farver af bouclé for eksempel I gerne vil have, og så skal jeg prøve at se, om jeg kan finde en Twinny, der passer til, og så kan jeg sende billeder til at forslag til. Hvis I mere er til type mohair, eller altså den version, hvor det er sådan en type mohair-tråd, en enkelt tråd, så har vi det her, I kan vælge imellem fra Rauma. Og der er de her fra den der Chunky Ballerina fra Sandnes. Snifnuk, som er den, jeg vil strikke i, findes i de her farver her. I forhold til størrelser og hvor meget garn I skal bruge, så laver jeg også lige en oversigt, som jeg lægger ned under her. Så kan I gå ind og se, hvilken størrelse I eventuelt skal have. I skal lige måle jer omkring jeres bredeste sted på kroppen, og så vælge størrelse ud fra det, og så har jeg lavet en oversigt over, hvor meget garn I skal bruge af de forskellige slags ud fra de her 3 forslag her. Så kan I hurtigt overskue det, og skriv endelig, hvis I har nogle spørgsmål i forhold til det også selvfølgelig.